Ja, masser af mennesker her på torvet i lørdag i Svendborg. Vi har fået besøg af Søren, så lad os lige gå ind i køkkenfri. Jeg regner med, at meget, der siger det, men det er også okay. Jamen, skal jeg sige noget her bag kameraet? Det kører stadigvæk. Ja, du starter forfra igen, og så ja. Siger han elevplads som kok. Ja, eller kater. Eller kater. Ja, ikke. Så kører vi. Ja, du kører videre. Ja, så er vi kommet indenfor i køkkenflik, som nu er blevet til et jobcenter. Fordi Søren, han er på udkig efter en elevplads som enten kok eller kater. Ja, så mangler du en god mand? Så er det da oplagt at tage fat i Søren. Ja. Så jeg tror jeg, det er fint. Så er ned med fingrene. Det bedste man gør det pasta, det er faktisk at lave det dagen før, så lige have det i køleskabet. Altså, fordi så når det rigtigt at sætte sig, og det er rigtig godt. Jamen nu skal vi have fyldt det her ravioli her. Og der har vi sådan en ricotta svampeblanding her med lidt karamelliseret hvidløg. Og en masse sådan helt kampstegte svampe, der er kantareller, der er lidt moreller. Et champignon. Og det gør vi simpelthen bare lige ved at tage den her lille form her. Klar til at få det med i gryden. Vi har en lille sovs her på klaret smør. Lidt olivenolie, og så en lille bit smule salvie i. Så over i anden. Så er der lined up med lækre smagsprøver. Og så ovenpå der er der en smørsovs med salvie. Ja. Og det er lige noget. Og så toppen med parmesan og vanilje. Det er godt. Jamen, tak for i dag, Søren. Jo, tak. Selv tak. Så rydder vi lige op en gang. Det gør vi, ja. Hvad er egentlig din baggrund? Jamen, jeg har været lærer som kok her det sidste år over i København. Og nu er jeg lige flyttet herned sammen med min kone til Svendborg. Så vi vil gerne have lidt mere luft under vingerne. Lidt mere frihed, så vi er kommet herned, og så står jeg pt. Mangler en praktikplads. Ja. Og så har jeg lige været her i dag. Ja, og så er der jo sket det uventede faktisk, at der var nogen, der spurgte, om vi ikke skulle lave et kursus sammen, fordi ja, de vil gerne lære. Ja. Så jeg skal måske ned og lave lidt pasta her sammen med nogle svendborgensere. Svendborgensere, ja. Ja. Det må vi se. Så det var i hvert fald noget uventet, der opstod ja, i dag. Det var det. Super. Tak. Det var så lidt.